Godmorgen og velkommen til Morgennyhederne. Den 19. oktober 2005 anholdte Bosniens politi 2 terrormistænkte. I deres lejlighed fandt politiet 20 kg sprængstof, en selvmordsbænde med 300 gram sprængstof og et skarpladt pistol. I en af mændenes lommer lå der et videobånd. Båndet viser en video, hvor 2 maskerede mænd demonstrerer, hvordan man laver en selvmordsbombe. Båndet trues der med, at våbnene vil blive brugt imod de lande, der har styrker i Irak og Afghanistan. Senere vises det, at de 2 mænd fra Bosnien har haft meget kontakt med 4 unge danskere af anden etnisk herkomst. Dansk politi anholdte de 4 mænd den 27. oktober. Politiets teori er, at de 4 unge mænd havde planlagt at begå en terrorhandling et sted i Europa sammen med de 2 mænd fra Bosnien. Den 27. april 2012 blev 3 mænd fra København anholdt for ulovlig besiddelse af automatvåben og tilhørende ammunition. Politiet forholder sig tavs om sagen. De anholdte fremstilles i grundlovsforhør i Københavns Byret. Du kan se mere om det her kl. 7 i aften. I år 2007 var der 9 mænd, som blev anholdt i Odense. De var blevet anklaget for at have planlagt terrorangreb i Danmark. 3 af disse mennesker skulle for retten. Den 34-årige Mohammed Sahar, den 22-årige Ahmed Kahati fik begge 11 års fængsel, mens den 34-årige Abdal Andersen slap med 4 års fængsel. De ting, jeg har gjort, skal jeg have dom for. Jeg håber bare ikke, at jeg bliver straffet dobbelt, var Ahmed Kahatis sidste ord i retten. En af forsvarerne klagede over, at der var nogle vidner, han ikke måtte indkalde, og der var nogle møder, han ikke måtte komme til. Den 1. januar 2010 trængte en 28-årig somalisk mand ind i Kurt Vestergaards hus, med det formål at dræbe tegneren. Gerningsmanden brød ind i huset ved hjælp af en økse. Kurt Vestergaard flygtede ind på badeværelset med gerningsmanden i hælene. Til stede i huset under mordforsøget var Kurts 5-årige barnebarn, Stefanie. Gerningsmanden prøvede i en strøm af eder og forbandelser at bryde gennem døren til badeværelset. Det lykkedes dog ikke. Kurt Vestergaard ringer til politiet, som 2 minutter senere var ved gerningsstedet. Der gik gerningsmanden til angreb på politibetjentene, hvor han efterfølgende blev skudt ned. Ifølge PET har den somaliske mand tætte forbindelser med den somaliske terrororganisation Al-Shabaab og dele af Al-Qaida. Terrorsagen på Glasvej er en dansk terrorsag, hvor 2 personer blev dømt for planlægning af terror. Politiet havde planlagt det nøje, da de natten mellem den 3. til 4. september 2007 rykkede ind i opgangen på Glasvej nummer 8. De var nødt til at kontrollere hele opgangen af frygten for, at der var sprængstof inde i lejligheden. Inde i lejligheden fandt de inde i en pude beregninger til en busbombe. Da politiet ledte videre, fandt de også sange og videoer, der hylder angrebet på World Trade Center. Den 30. januar 2012 dømte den norske byret 2 mænd for henholdsvis 7 og 3 års fængsel for terrorplaner mod Danmark. Den norske sikringstjeneste PST forlangte, at de 2 mænd skulle have henholdsvis 11 og 7 års fængsel. En tredje mand er dømt 4 måneders fængsel for at købe materialer til at lave bomber. I august 2008 krævede den saudiarabiske topadvokat en undskyldning fra 11 danske dagblade for at have trykt tegneren Kurt Vestergaards Mohammed-tegninger. De 11 dagblade var ellers blevet enige om ikke at sige undskyld indtil den 26. februar 2010, hvor Politiken undskylder for at have trykt Mohammed-tegningerne. Derefter har avisen fået meget kritik om at have opgivet ytringsfriheden. Og det var altså Morgennyhederne. God aften.